Hey YouTube, i dag vil jeg gerne vise jer part 1 af min rutobane. Der er i alt 4 rutobaner, så jeg laver nogle flere videoer efter den her. Jeg starter med den her, som hedder Death Fall. Det har jeg kaldt den, fordi man falder deroppe fra. Så håber I kan lide den. Så kører vi op. Den er meget højt op. Den er så høj, at jeg vil kunne lave den. Så høj, at jeg kunne lave den. Heroppe til skyerne. Kører lige igennem sky. Yep, så falder vi lige om lidt. Der står så, nej, jeg dør på det der skilt, der var der. Hvis I får mærke til det, så hopper jeg lige ud af vognen, og så står klar her, så hopper vi ind i den igen. Så den der. Og så kører den sådan set bare her. Der er ikke ret meget. Nej, det er bare det her. Jeg håber, I kunne lide min første video af min rutsjebane. Jeg laver næste video med en ny rutsjebane, som jeg har lavet. Det bliver så part 2. Det her, det var første del af det. Se.